Hvad er Sesame Credit? Sesame Credit er et overvågningssystem, kan man godt kalde det, der sådan følger alt, hvad du laver, hvad du foregår på internettet, der er også kameraer over det hele i hele Kina, som vi nok også ved, at der er sådan en overvågning på dig, så de så skal give dig en score, og scoren, det er faktisk baseret på de 5 ting, der står ude i højre side på billedet her på slidet. Det er din credit history, altså din kredit, altså alle dine transaktioner på internet eller noget andet, din lån, alle dine regninger. Så er der fulfillment capacity, som det her Sesame Credit er meget samarbejdet sammen med Alibaba, som er måske den kinesiske version af Amazon, kan man vel godt sige, hvor du kan købe alt. Din personkarakter, altså hvordan du er som person, din alder, din højde, din vægt, din hudfarve, din religion sikkert også, og så hvordan du, når der er behavior, og hvad for en præference du har, for eksempel hvis du lad os sige, du køber alkohol på nettet, hvis du gør det, og du bliver opdaget i det, så får du selvfølgelig en lavere score. Og så er dine interpersonal relationships, altså dem du sådan omgås med. For eksempel nogle af dem, hvis du skriver på en hjemmeside, at det kinesiske system er forfærdeligt, og så får du selvfølgelig en lavere score. Og en score imellem 350 og 950 er baseret på de første 3 kategorier, altså sådan, det er den mest normale score. Der er selvfølgelig også nogle, der er lavere, og selvfølgelig også nogle, der er højere, men det er den mest average score, der er.